Ja, hej. Jeg ringer vedrørende min datter. Ja. Ja, altså grunden til at ringe, det er, at jeg er blevet lidt bekymret for hende. Mm. Ja, jo, det jeg sådan har gået og lagt mærke til, det er, at hun har forandret sig i sin væremåde, bliver hurtigt sur og ked af det og ophidset, og jamen jo. Ja, jo, men jeg ved godt, de unge har jo meget om ørerne. De har deres arbejde og deres skole og fritidsinteresser, og så er de jo konstant på deres telefon og sådan nogle ting. Men hun har også tabt sig utrolig meget og begynder at spise de der Nupro-produkter, og jeg er ikke helt tryg ved det. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Jamen, jeg ved ikke, hvor længe det har stået på. Et par ugers tid, vil jeg tro. Ja. Jo. Ja. Men jeg har fundet en artikel her om unge og med stress. Noget med, at unge er blevet mere stresset, deprimeret og utilfredse. At det perfekte er blevet det nye normale. Og unge har aldrig følt sig dårligere. Kunne det måske have noget med det at gøre? Ja. Jo. Ja. Det kan jeg godt se. Men ved du hvad? Så kigger vi forbi på mandag. Ja. Jo. Jeg siger tak for det. Godt. Hej. Ja, kom ind. Maja, hvad laver du her? Hvad er der galt? Men mor, det er sådan, jeg har det virkelig dårligt. Maja!